Hvis man er indbudt til et eller andet, og selvfølgelig mest hvis dronningen er til stede og så videre, eller andre kongelige, vil jeg sige, det er jo ikke kun dronningen og prins German, det gælder jo også den øvrige kongelige familie, og så er det jo nok en god idé lige at kigge lidt på nogle film eller et eller andet, og lære sig af det, så tror jeg, man føler sig bedst tilpas selv.